Hej Tobias, jeg hedder Oscar, og jeg vil gerne bevise Pythagoras læresætning a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Og det vi starter med at gøre, det er at tegne en retvinklet trekant op, der hedder ABC. Og den kopierer vi så 4 gange, så de ligger med B-siderne og A-siderne op ad hinanden, således her. Og det jeg så gerne vil bevise, det er, at den her firkant, den er vinkelret. Den er et kvadrat. Og det vi ved, det er, at alle siderne, de udgør A og B. A og B, A og B, A og B. Det vil sige, at alle siderne, de er ens. Og det vi også ved, det er, at det er vinkelrette trekanter. Fordi det skal man bruge til Pythagoras. Så det ved vi. Og så vi ved, at alle vinklerne, de er 90 grader, det vil sige, at det er et kvadrat. Og fordi at siderne, fordi det er et kvadrat, fordi vi ved, at det er et kvadrat, og at alle siderne hedder A og B, så kan vi sætte det op A plus B i anden, eller A i anden plus B i anden, plus 2 gange A gange B. Det er altså arealet af den store firkant. Og det næste trin, det er at finde arealet af den lille firkant. Og det gør vi lidt på samme måde. Vi ved, at siderne alle er C. Det vil altså sige, at siderne de alle sammen er ens. Og så kan vi så regne ud, om vinklerne de er rette på den her måde. Vi ved, at den lige linje er 180 grader. Og vi ved også, at en lige trekant, at vinkel som en trekant er 180 grader. Så derfor kan vi skrive det op som A, B, C. A plus B plus C, det giver 180 grader, og A plus B plus V giver 180 grader. Så A plus B plus C er altså det samme som A plus B plus V. Og fordi at A og B er det samme, og de er i begge sætninger, så kan vi tage dem fra, og så får vi C er lig med V. Og fordi C er en ret vinkel, så ved vi altså, at V er lig med 90 grader. Og det vil sige, at vi ved, at den lille firkant også er et kvadrat. Og fordi at alle siderne de er C, så vil arealet vil altså være C i anden. Og det næste trin, det er at finde arealet af de 4 trekanter. Af de her 4 trekanter. Og vi ved, at trekantsformlen for arealet, det er en halv gange højde gange grundlinje. Og fordi at i det her tilfælde, så er højden A og B af grundlinjen, så kan vi bare sætte A og B ind i stedet for de to ting. Og så bliver en trekant, hvis vi skal finde det, altså en halv gange A gange B. Og fordi at vi skal finde de 4 trekanter, så bliver det 4 gange en halv gange A gange B. Og hvis vi regner det ud, så bliver det 2 gange A gange B. Og næste trin vil vi så stille alle de her arealer op. Vi ved så, som vi kan se, at den store firkant er lig med den lille firkant, og de 4 trekanter, det giver mening. Og hvis vi så skriver arealet af den store firkant op, a i anden plus b i anden plus 2ab, er lig med arealet af den lille firkant og arealet af de 4 trekanter. Fordi vi ved, at de her to ting, de er rigtige, de er lig med. Den store firkant er lig med den lille firkant plus trekanterne, det kan vi se heroppe. Når der så står 2ab på begge sider, kan vi trække det fra, og så bliver vi efterladt med a i anden plus b i anden plus a lig med c i anden. Så ja, jeg håber, at det hjalp, Tobias.